kantine, hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige, hvad han havde. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører for Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsommere. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklede mig, mand. Jeg er vokset op på Amager. Jeg har boet her stort set hele mit liv. Derfra med Amager dengang, det var ikke en særlig stor klub, som det er i dag. Og jeg føler, jeg har brug for noget mere konkurrence. Så kommer jeg til Brøndby som 9-årig. Man skal virkelig, virkelig arbejde for at få spilletid i den her klub. Du skal virkelig give dig 110 hver gang, du trykker på fodboldbanen, ikke? Malik Bakit, 16 år. Højre bak, Brøndby 17. Så er vi klar. Malik, velkommen i klubhuset. Jo, tak. Tak fordi du ville være med her i vores portrætserie Masterclass. Selvfølgelig. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag, så hvorfor ikke starte så langt tilbage, som du kan huske? Kan du fortælle os lidt om, hvor du er vokset op? Jeg er vokset op på Amager. Jeg har boet her stort set hele mit liv. Har startet også i min første fodboldklub derude, i B1908. Så spiller jeg i et års tid, hvor jeg går så fra Amager. Spiller der i 2 år. Så kommer jeg til Brøndby som 9-årig og starter på tredje holdet. Der spillede jeg i 2-3-4 måneder, hvor jeg så blev rykket op på andenholdet. Og der spillede jeg så et år. Og der rykkede jeg mig rigtig meget som fodboldspiller. Så det gik fra at være en okay spiller til faktisk en rigtig dygtig ung fodboldspiller. Ikke? Og så begyndte jeg at bobbeltræne der efter de her 6 måneder på andenholdet. Og det vil sige, at man begyndte at træne op med førsteholdet. Og det gav så pote. Så fik jeg lov til at komme op på førsteholdet som U11-spiller. Og så gik det bare løs derfra. Hvorfor valgte du at skifte fra Amager til Brøndby dengang? Kan du huske det? Ja, jeg følte altså, at fra Amager dengang, det var ikke en særlig stor klub, som det er i dag. Og jeg følte, jeg havde brug for noget mere konkurrence. Og jeg var en af de bedre spillere ude fra Amager, hvor jeg så kom til et miljø, hvor jeg var en okay spiller. En sådan middelspiller, ikke? Så der kunne jeg også godt mærke, der kunne jeg allerede tidlig i alderne mærke sådan forskellen på at spille i Fremammer og spille i Brøndby, ikke? Så du lærte også noget af det der med, at du startede på tredje holdet og måtte arbejde dig op derfra? Det var helt, jeg har altid, siden det, der har jeg sådan haft det her, at du kan ikke bare komme og så sådan starte ind og bare, du skal virkelig, virkelig arbejde for tingene. Det er ikke sådan, at man bare kommer og tror, at man kan træne lidt og hygge lidt, og så starte inden. Man skal virkelig, virkelig arbejde for at få spillet ud i den her klub generelt, ikke bare for at være her. Du skal være motiveret, du skal være ydmyg, du skal præstere, når der skal præsteres, og du skal virkelig give dig 110, hver gang du trykker på fodboldbanen, ikke? Både om det er til træning, eller om du selv træner, eller om det er til kamp, ikke? Så det er virkelig også noget, det jeg har lært herude i Brøndby, at der er ikke nogen, hvad skal man sige, elevator til succes. Det er trapperne, der skal tages, ikke? Hvordan var det så at skifte herud rent socialt? Det var et stort skridt, jeg tog. Gik fra at være sammen med alle mine venner til lige pludselig ikke at kende nogen herude. Jeg kunne huske, jeg stod til min første træning med min mor på sidelinjen og var sådan lidt, kiggede lidt rundt og observerede spillerne lidt, ikke? Og du kunne se, der gik de og snakkede med hinanden, og der var sådan lidt, der var lidt hvad skal man sige, sky på en eller anden måde. Så der så hoppede jeg så ind på træningsbanen og begyndte at træne. Og så gik der en 2-3 uger, så var man stort set bedste venner med alle sammen, ikke? Så det var et stort skridt, men det var også et godt skridt, ikke? At komme ind i et nyt miljø. Så det var noget, der var svært at gøre, men det var godt at gøre, ikke? Og opvokset på Amager, kan du fortælle os lidt mere om, hvordan din barndom har været? Ja, det var en kernefamilie. Mig, min mor og min far boede sammen, siden jeg blev født. Så kom den her lille skønne pige Melina til for 7 år siden, da jeg var 9 år gammel. Og det var mærkeligt. Det føltes ikke helt normalt, at hun var der, fordi jeg havde været enebarn i 9 år, og det var kun mig og mig, der havde alt legetøjet derhjemme, og alt fokus var på mig, ikke? Men så kom hun til, og det blev jeg nødt til at lære at leve med. Og
det var svært til at starte med. Det var, men jeg kan også huske, at jeg var lidt ked af det til at starte med, fordi jeg var ikke vant til, at der ikke var så meget fokus på mig. Ikke? Men man blev sgu vant til det, og hun er allerede 7 år gammel, og det, tiden er jo fløjet af sted. Men nu hun er min lille begge supporter, som render rundt på sidelinjerne til kampen og råber Malik og så videre. Ikke? Så det er sgu meget dejligt. Ja. Og hvad med din baggrund, Malik? Hvad min far er fra Egypten, født og opvokset der. Og min mor, hun er født og opvokset i Danmark, men har rødder som makedonsk tyrker. Eller makedonsk, ja, det hedder makedonsk tyrker, ikke? Ja, så det er min baggrund. Hvad har det betydet for dig? Det har gjort sådan, at jeg har haft et rigtig multikulturelt miljø. Flere forskellige etniciteter, flere forskellige mennesker fra flere forskellige lande. Og det har gjort, at jeg har været meget inde omkring den arabiske kultur fra min fars side af, og så meget den her makedonske kultur fra min mors side af, som har gjort, at når jeg så blander de tre kulturer med den danske, det danner mig som person på en eller anden måde. Ikke? Altså virkelig, at det har betydet virkelig meget for mig, at jeg kunne være blandt så mange forskellige mennesker. Jeg har ikke set den hele tiden, var de samme mennesker, jeg var blandt, så har jeg også set, kunne ligge sådan se forskellene mellem dem, og ligge og bokse lidt op af hinanden med dem. Ikke? Altså sådan, ligge og sådan skyde lidt frem og tilbage med dem, fordi der er jo nogle kulturer, hvor de er lidt mere hårde mod en og siger sandheden direkte, så er der nogen, der sådan prøver at beskytte dig lidt fra sandheden, ikke? Ja. Men det har været godt, fordi det har jo dannet mig som person i dag, og det er jeg virkelig glad for og taknemmelig for, fordi uden det, så havde jeg virkelig ikke været den samme person, vel? Og du rejser tit til Egypten med din familie? Ja, vi er en familie, der meget rejser, og især til Egypten. Der har vi rigtig der er meget min fars familie, og dem savner han jo ofte. Så der rejser vi meget ned, og der hygger vi os lidt der med familien nede i Kairo. Og så tager vi oftest på sådan nogle små ture til enten Hurghada eller Sharm el-Sheikh eller nogle andre steder i Egypten. Ikke? Nogle af de lidt mere luksuriøse steder. Ja. Og så står den bare på afslapning, træning. Jeg skulle sige, at det er ikke ren hygge. Nej, afslapning, træning og spise. Din far, han pisker dig også, når du, ja, det, selvom det er varmt. Det er 43 grader, hvor man løber i sand, og efter træning er man ved at kaste op, og nogle gange kaster man også op, men det er jo det, der skal til, hvis man skulle spille på det højeste niveau. Ikke? Mm. Så det er jo meget dejligt, at han presser mig så meget, og jeg er taknemmelig for det. Det er jo sådan, det skal være, fordi hvis han ikke presser mig så meget, så er der jo ikke nogen andre, der gør det. Mm. Og han er jo altid, hvad skal man sige, han er altid tro mod mig. Han fortæller mig alt. Han fortæller mig altid sin ærlige mening. Og det er jeg glad for, fordi hvis jeg havde en far, der gik rundt og løg over for mig og sagde, at jeg spillede godt, og ikke spillede godt, så tror jeg heller ikke, at jeg ville have været noget så langt, som jeg gør nu. Mm. Fordi han siger altid til mig, det her kan du gøre bedre, det her kunne du gøre godt. Og det betyder rigtig meget for mig, for så ved jeg, hvad jeg skal arbejde med, så ved jeg, hvad jeg skal fokusere på, så ved jeg, hvad jeg skal bygge på. Og det gør jo mig bare bedre som spiller. Ja. Så det er jeg ved også, der er en anden person, som har været vigtig for din udvikling. Det var også en træner herude i Brøndby. Det var Asa Korlu tilbage i U13, som gjorde rigtig, rigtig meget for mig, efter jeg har haft en rigtig svær periode i U12. Jeg kommer så op, og jeg får en ny position som højre bak. Hvad spillede du før egentlig? Der var jeg sådan en kant angriber. Der kommer jeg op, og har ikke rigtig prøvet det før. Jeg er lidt, sådan, lidt nervøs på en eller anden måde, fordi jeg vidste ikke rigtig, hvad man skulle høre. Og så viste Asa tillid til mig. Og det tog jeg så til mig. Og så, hvad skal man sige, så fik jeg nok det en af de største selvtillidsboost i min karriere indtil videre, som virkelig har dannet mig som person og som fodboldspiller. Det gjorde virkelig rigtig meget for mig, fordi jeg gik fra at være måske en af de dårligste på holdet i det U12 år til at være nomineret til årets spiller som U13 spiller, ikke? Og det har jo hjulpet mig sygt meget, fordi siden da der har jeg virkelig haft det godt ud i Brøndby, spillet en masse minutter og har arbejdet, så det har virkelig betydet meget for mig. Hvordan har årene så været der fra U13 og frem til nu, hvor du bliver anden års U17? Det har været nogle rigtig gode år, hvor jeg har spillet meget, stort set alle årene. Og jeg tager lige her til at starte med i første års U17, der havde jeg jo Hjalte som konkurrent. Og Hjalte var et årgang hop, og han var anfører, så det var lidt sådan, det var lidt sådan for mig, ikke? Men der tog jeg mod til mig og tog den her challenge mod Hjalte,
Og det, vi gjorde det begge to super, super godt, så Hjalte røg bare med op med U19. Og så fik jeg spilletid på U17, ikke? Mm. Så det var meget dejligt, at jeg kunne hvad skal man sige, få spilletid, selvom jeg ikke var den ældste på holdet. Ja. Og når vi begge to gør det godt, så fortjener vi begge to jo også at spille, ikke? Ja. Så det var meget dejligt. Hvordan vil du karakterisere dig selv som spiller? Du spiller højre bak. Ja, kommer, jeg skal sige, atletisk, dynamisk spiller. Løber rigtig, rigtig meget. God dribler i forhold til at bakke. Meget offensiv. Gode pasninger. Hvad skal man sige? Rigtig, rigtig sådan hurtig. Især på de første meter. Og så er jeg bare både sådan en mod en. Det er mit special, både defensivt og offensivt. Ikke? Mm. Så det er meget mig som spiller. Hvad arbejder du på? Lige for tiden, der har jeg arbejdet på mit venstre ben og mit pasningsspil, ikke? Fordi jeg havde en periode, hvor mit pasningsspil var lidt usikkert på en eller anden måde. Og det har jeg rykket mig super meget på, og jeg kan stadig rykke mig en stor del på det. Men det er jo blevet meget bedre hen over de sidste par måneder. Så det var jeg meget tilfreds med. Og så venstrebenet, det skal jo bare. Det er jo noget, man kan træne. Det er jo ikke alle, der er lige gode med begge ben, men man kan jo blive det, ikke? Mm. Så det arbejder jeg på, og det har også været godt for mig. Jeg kan spille med venstre og højre. Ja. Det giver også flere muligheder ind på spillet, ikke? Du er en del af den her årgang 2005. Ja. I Brøndby. Hvordan vil du beskrive den årgang? Det er en rigtig, rigtig stærk årgang. Rigtig mange stærke spillere, stærke personer. Rigtig mange karakterer på holdet. Virkelig talentfuld årgang. Vi har fire spillere med på 05 årgangens U-landshold, ikke? Og det kendetegner også bare, at vi er en af de hold i Danmark, der har flest med, og det viser også bare, at vi har rigtig meget kvalitet på vores hold. Og der vil sagtens kunne være flere på holdet, der kunne komme med. Så det er bare sådan, at du ligger og træner med så kvalitetsspillere, som de er. Det gør jo bare dig selv mange gange bedre, end hvad det ville, hvis du lå og spillede med middelspillere, ikke? Mm. Så det er også virkelig for min egen udvikling og for de andres udvikling, at vi ligger og spiller mod så dygtige spillere hele tiden til hver træning. Så det gør bare, at den her talentfulde årgang, vi rykker os mere og mere med årene, ikke? Og håber og ser også de fleste af dem måske på Superliga-debut en eller anden dag og håber på det. Ja. Så hvad er perspektiverne for jer nu, hvor I nu bliver I jo anden års 05'erne her? Ja, altså jeg personligt der går jeg ind med tanker om, at vi skal vinde i år. Der sigter vi efter guld, fordi 06-årgangen er også en rigtig stærk årgang, og 05-årgangen er også en rigtig stærk årgang. Det er nok nogle af de stærkeste årgange, eller hold i deres årgang, ikke? Mm. Så jeg tænker, at vi vil gå efter guldet. Det tænker jeg personligt, det tænker også, at vi vil sætte et mål om som hold, når vi kommer tilbage. Så jeg tænker, det skal være guld, og ikke noget andet. Ikke noget andet, det lyder godt. Du nævnte selv det her med landsholdet, du er selv en af landsholdsspillerne fra jeres hold. Hvad betyder det for dig at være med på de hold? Jeg er stolt af at kunne repræsentere Danmark. Det viser bare, at det hårde arbejde, jeg har lagt de sidste mange år, det har givet på det indtil videre. Og det håber jeg også på, at det kommer til at give i fremtiden. Men at man ligesom får den her anerkendelse at kunne spille og repræsentere Danmark som en rigtig dygtig fodboldspiller. Det gør virkelig meget for mig, både for selvtilliden og også for mit fremtidige CV. Ikke? Så den står noteret for fire landskampe, tror jeg. Ja, fire landskampe, hvis jeg ikke tager fejl. Og jeg skal spille mine to næste mod Sverige den 7. og 10. august i Danmark. Så det bliver spændende. Og nu har vi jo lige været igennem sådan et EM her, hvor det danske landshold virkelig har fyldt meget. Altså, er det også en drøm for dig at nå dertil? Ja, det må jeg sige. Jeg ønsker og håber på at kunne repræsentere Danmark på det allerhøjeste niveau, ikke? Og håber på, at kunne vinde noget med Danmark. Det ved man jo aldrig. Det skete jo i 92. Så må vi håbe, at det kan ske om nogle år igen, ikke? Men det kunne virkelig være en stor drengedrøm at kunne spille på A-landsholdet og at spille for Danmark, repræsentere Danmark som person, ikke? Mm. Det er virkelig en stor drøm. Men i første omgang, så er det målet at komme ind og spille på Brøndby Stadion, eller hvad? Jeg har spillet i Brøndby i knap og op lidt over syv år. Og jeg som person kan godt lide det her med loyalitet til klubben. Så jeg vil gerne blive i klubben så lang tid som muligt. Og jeg vil gerne slå igennem i Brøndby og være, hvad skal man sige, husket som en Brøndby-spiller i fremtiden. Ikke? Men selvfølgelig vil man også den helt store drengedrøm ud at spille i de største klubber i Europa.
Så det er, det er nok en helt stor drøm, tænker jeg. Ja. Og hvordan ser du så på vejen derind på stadion? Altså, der er jo ikke så langt herfra, hvor vi sidder ind på stadion. Men for nogle år siden, så kunne vejen måske mentalt godt føles ret langt, ja. Fordi der ikke var så mange talenter, der nåede derind. Men det er vel noget andet nu, eller hvad? Ja, det var jo noget med, at vi har jo, det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi har en rigtig god overgang, og det har 06 en overgang også. Så at jeg tænker, at vejen er sådan lidt som skabt for os, den er sådan lidt skåret lige til os, ikke? Så for nu af, så handler det bare om at arbejde så hårdt og gøre det så godt som muligt, ikke? Så det er virkelig sådan, det handler bare om at gøre sit bedste, og så hvis man er god nok, så får man chancen. Og med hårdt arbejde, så kan man altid blive god nok, ikke? Ja. Så det er virkelig, det jeg håber på. Kan du godt lade dig inspirere sådan en som Joppe, som lige er blevet solgt for over 50 millioner? Det er fandme fedt. Også når man har set ham være ude i klubben jeg har jo spillet, som sagt, 7 år. Jeg har jo set Joppe, sådan, selvom jeg ikke rigtig vidste, hvem han var dengang, fordi han var jo ikke den bedste spiller som U17-spiller. Men så gik der 1-2 år, så var han lige pludselig en af de bedste spillere, ikke? Så det er vildt, at han bare kan gå fra at være en af de middelspillere til en af de bedste spillere at blive solgt til Frankfurt for 50 plus millioner, ikke? Ja. Det er virkelig også noget, man håber på. Men det er vel også motiverende? Ja. For sådan en som dig, din vej har jo heller ikke været snor alligevel. Nej, det er virkelig motiverende, at man kan se, at selvom den bedste spiller ikke gjorde det, selvom han ikke var den bedste spiller, så gjorde han det alligevel. Han arbejder hårdt, og hårdt arbejde slår jo altid talent, ikke? Så når man både har lidt talent og en masse hårdt arbejde, så kan man blive en rigtig, rigtig dygtig spiller. Og det er også det, jeg selv ser, om jeg kan opnå, og håber på, at jeg kan opnå. Ja. Så det er meget. Nu drømmer du om at komme til en af de største ligaer. Ja. Sæt den ultimative drøm. Hvad er det så for en hold, du gerne vil spille på? Puha, det er jo nok Barcelona eller Real Madrid. Selvom jeg er Liverpool-fan, men det er jo de to største, mest historiske klubber, der findes på jorden. Så det er jo nok en af de to, der vil være toppen af poppen for mig. Mm. Og hvis du så skal se frem mod her sådan det næste år, har du sat dig nogle personlige mål for den kommende sæson? Nu er det jo dig, der er den ældste bak. Man kan jo sige, at jeg har ikke rigtig sat mål på, hvad skal man sige, tal med mål og assist, men jeg har jo sat mig med personlige mål om, hvad jeg skal præstere hver evig eneste gang, som en af de ældste på holdet, en af de forreste. Jeg skal kunne stå og håndtere noget af det pres, de yngre spillere måske ikke kan stå, når vi står og spiller et derby, hvor der står en masse tilskuere og folk er nervøse og sådan noget. Det er mig, der skal gå ind og tage styring der sammen med nogle af de andre på holdet, ikke? Nogle af de ældre. Og det viser også bare, at den her tillid, de har til mig her, eller den tillid, de har i klubben, at man skal være en af de bærende på holdet på den måde. Mm. Og det ser jeg frem til. Og håber, jeg kan give lidt videre til 06'erne, når de skal være nogle af de bærende næste år, ikke? Ja. Og så er der også med, at du nævnte, at de er jo en god overgang, men alligevel har klubben formået at holde relativt meget fast på jer alle sammen, nærmest. Ja, altså. Der er jo mange, der er låst til klubben nu. Der har været gang i kuglepinden med kontrakter. Det må man nok sige. Det synes jeg også er fortjent, at når man har så stor en overgang, eller så god en overgang, så synes jeg da også, at man skal holde fast i dem, ikke? At der er jo ikke nogen grund til at lægge os dem væk, hvis de er dygtige nok til at spille her, så skal de jo have det, de fortjener. Mm. Og hvis jeg synes, hvis man er god nok, så fortjener man det også. Og hvis man arbejder hårdt nok, så synes jeg også, man skal have lov til at få den her kontrakt og blive i klubben. Og så efter den her kontrakt ikke gør det godt nok, så kan man diskutere, hvad der skal ske fremadrettet, ikke? Men hvis man i første omgang har gjort det godt nok, så synes jeg, at man fortjener det. Det synes jeg virkelig, alle dem, der har en kontrakt nu, har gjort. Ja. Og her til allersidst, Malik, nu nævnte du det her med, at du er rigtig glad for at være i Brøndby. Det kan man også mærke på dig. Mm. Man kan også se det på dig. Du er altid glad, når man møder dig herude. Men hvad for dig, hvad karakteriserer så det at være Brøndby-spiller? Spiller med hele mit hjerte for Brøndby. Hver gang jeg træder på den her bane, så gør jeg det for Brøndby. Jeg spiller selvfølgelig også for mig selv, men jeg spiller også for holdet. For at det, hvis jeg selv spiller godt, men holdet ikke spiller godt, hvad nytter det så? Vi skal jo som hold stå sammen, og vi skal se vinde og gøre vores bedste som hold, ikke? Så det er virkelig det her med, at man går ud og kæmper for logoet, og man skal sådan virkelig, hvad skal man sige, man skal være stolt, når man går ud på den bane, for man spiller med Danmarks bedste klub på brystet, ikke?
Så det er virkelig noget, man skal være stolt af, når man, man træder på grøntsvej. Fedt. Malik, det var fedt at lære dig lidt bedre at kende. Mange tak. Tak.